What's going guys? Mit navn det er som altid Fruity Sky. Og nu er jeg ved at vise jer lidt om mit fodboldudstyr, og så kan I se hvad for noget fodboldudstyr jeg har og hvad jeg bruger. Jeg har 2 tasker. Jeg har den her, som jeg har fra min far af. Super fed. Super fed genbrugstaske. Det er lavet ud af sådan noget genbrugsmaterialer. Og så har jeg min taske her fra fodboldskolen, da jeg var træner, eller assistenttræner. Jeg har 3 målmandshandsker. Og så har jeg 2 sæt fodboldstøvler. En mappe, som jeg sjældent har med mig egentlig faktisk. Det er den her, min DBU-mappe, som jeg fik på mit første trænerkursus i fodbold. Som er til målmand fra 0 til 6 år, tror jeg nok. Så jeg må rent faktisk træne målmand, eller målmænd, fra 0 til 6 år. Der får man sådan en her mappe, hvor der er lidt forskelligt. Der er forskellige træningsøvelser. Der er en lille bog om med forskellige målmandsøvelser her. Og selvfølgelig fra leg til landshold. Så har jeg mine hjemmefodboldstøvler. Det er godt, at der ikke kommer et link i beskrivelsen til dem her. Jeg tror, det er en udgået model nemlig. De er 5 år gamle. Det er Puma fodboldstøvler. Jeg ved faktisk ikke, hvad de hedder udover Puma. Det er i hvert fald fra Puma af. Super fede, dejlige stof. De er lidt slidte herude. Det er faktisk min storebrors, men jeg bruger dem. Super fed lang snøre, det kan jeg godt lide, fordi at så er der altid en lille smule snøre til overskud. Men det er der faktisk ikke her. Her der er den helt perfekt til foden. Der er mange indgangspartier, sådan så man kan snøre dem sammen. Super fedt. Det vil sige, at selvom man har en stor fod, eller hvis man har en stor fod, så kan man gøre dem løse. Men hvis nu man har en smal fod, og kan godt lide at have en stram fodboldstøvle, så kan man stramme den overalt på foden næsten. Det herude, det er tykt. Det vil sige, det gør ikke ondt at sparke til en bold. Det føles nærmest dejligt. Og så er de egentlig bare, altså, de er super federe på. Det her det er en størrelse 43, 2/3, tror jeg nok. Så, super fed. Rigtig gode på. Der er ikke så meget andet at sige til det egentlig. Når jeg er hjemme, så træner jeg i de her Select. Nå. Kan I høre det? Ja, Select, Nova Grip, Rel. Ja, det er i hvert fald det, jeg tror, de hedder. Jeg ved det faktisk ikke. Det er bare nogle, jeg fandt, faktisk. Så har jeg vasket dem, og de er super gode, faktisk. Overraskende nok, jeg har aldrig nogensinde været til Select, men dem havde jeg faktisk kigget på, inden jeg fandt dem her. Og de var lidt slidte, men altså, når jeg træner herhjemme, så er det okay. Fordi at med slidte handsker, så træner man sit grib bedre. At sige, slidte handsker, det har et dårligt grib. Det vil sige, hvis man kan gribe med dårlige handsker, så gør man altså sit grib, eller hvis man gør man sit greb på en bold endnu bedre med gode handsker. Så ja, okay, så er der selvfølgelig også lige et hul her. Ikke så fedt, men det er okay bare til at træne herhjemme. Noget Select de gør, så lige med ring af. Noget Select de gør, som jeg ikke bryder mig om, men noget Adidas de gør, som jeg er rigtig glad for. Det er, at de har Adidas, de har dobbelt snoringsfiktion, eller hvad fuck det hedder. Hvorimod Select og Ultrasport, alle andre mærker faktisk ud over Adidas. De har kun en enkelt, vil sige, at der er kun en enkelt grib her. Hvorimod Adidas, der kan man køre den 2 gange rundt om. Og så kan man sætte den fast. Så den sidder endnu bedre fast på hånden, vil sige, når man griber en bold, eller parerer en bold, så falder ens, så hvis man ikke strammer den ordentligt her, så falder ens handske stille og roligt af, og det er pisse irriterende. Det irriterer mig i hvert fald, virkelig meget. Hvor man på Adidas, der er det super fedt, at de ikke falder af eller noget. Så ja, det er dem jeg træner i herhjemme. De er faktisk, de er jo udmærket. Kommer et link i beskrivelsen til hvor man kan finde dem. Det er en forholdsvis ny model faktisk. Så det gør der. Det her det er min normale træningstaske. Jeg sørger altid for at have 2 drikdunke med. En til når jeg træner med holdet, og en til når jeg skal stå på mål. Så når jeg skal stå på mål, så er det lige hurtigt at tage den ind. Og så bare lige gøre sådan der, også lige dryppe noget vand ned. Og så en når jeg træner med holdet, sådan så når der lige er en pause, har jeg god tid til lige hurtigt at skrue den af og lige tage noget drik og sådan noget.
Så altid rigeligt med vand, især i den her tid, hvor det er varmt. Så er det meget vigtigt. Min månedshandsker, det er Adidas Ace Pro. Det hedder faktisk Adidas Ace Trans Pro. Og det forstår jeg ikke, fordi trans, det står for transport. Det vil sige, at der er fingersafe i dem her. Altså, der er hårdt plast i dem, så jeg ikke brækker mine fingre. Det er lidt dårligt, fordi der er ikke tommefingeren. Og jeg har nemlig en lille tommelfingerskade, som er til godt kan komme lidt tilbage og gå og komme lidt tilbage. Jeg har haft det her det sidste stykke tid. Det irriterer mig faktisk lidt, der ikke er i tommefingeren. Men det er svært at lave i tommefingeren, så ja. Så egentlig forstår jeg det også godt lidt. Men man kan, trans det står for transport. Altså man kan transportere dem ud og transportere fingersafen ind igen. Men det kan man ikke med dem her. Og det er virkelig dårligt. Slet det inde på jeres side af det. Sorry, men gør det. Slet det. Det irriterer mig en del. For jeg havde håbet på, at det var sådan nogle, man kunne transportere ud og ind. Men det var det altså ikke. Men efter et stykke tid, så er jeg faktisk begyndt at elske dem her ret meget. Og de er virkelig gode at på, og de er rigtig gode. Det er størrelse 10. Altså en stor handske. Og da der er fingersafe i, kører det kun endnu større faktisk. Det kommer vi til at se på nogle af mine andre handsker lige om lidt. De her, de er rigtig store. Det kan jeg også godt se, altså i forhold til mit hoved, mand. Der er den rigtig stor. Der står selvfølgelig Sigil på. Det er et super fedt design faktisk. Prøv at se det der. Altså så er det deres logo ud der. Det er et super fedt design. Jeg elsker det virkelig. Og noget andet Adidas også kører med, det er den der strop. Den der strop. Sige man kan sætte, som jeg også kan se her, de har dobbelt i. Sige at handsen kan sidde endnu bedre fast. Så tager man lige helt op. Og så kan man med den der strop faktisk. Der kan man sætte den her herinde i. Sådan så den ikke render nogen steder. Og så kan I se, så kan man stramme den rigtig godt der. Så falder den ikke af. Det er enkelt. Og så kan man lige hurtigt tage den en anden gang mere. Og så falder den slet ikke af. Men en super fed handske. De er slidte efterhånden, men grebet det er faktisk okay stadigvæk. Okay. De kunne godt være bedre. Adidas foreslår selv. Lige snart der begynder at falde sådan noget her af. Og det er faktisk, der skal så lidt til her, før Adidas de foreslår, så skal man altså have sig til den nye. Og det er et problem med Adidas, det er, at de smuldrer sgu en del lidt. Men super fede handsker. Det må jeg indrømme. Super fede handsker. Der kommer jeg længe i siden, så hvor I kan finde dem. Mine fodboldstøvler. Det er Adidas fra Unisport. Det er Adidas Ace, sådan så de matcher mine fodboldstøvler. Adidas Ace 16,1 tror jeg nok. Med SG-knopper på, skrueknopper. Der er både jern til. Jeg var så heldig, at der både var jern og plastikknopper til. Det er super fedt. Der står Sigil, der er flag på. Der står Sigil, det kan I se der. Der er flag på, der er Adidas. Super fedt design, jeg elsker det virkelig. Prøv at se der, det er super fedt. Gode på, nok lidt mere til en smal fod. Jeg har en halvtyk fod faktisk, men til en smal fod der er de super gode. Men jeg synes egentlig også, de er super fede. Og de er super gode på, og super fede at spille i. Det eneste der er, det er at sålen herinde, den er lidt hård at sige, at man kan hurtigt få vabler, hvis man ikke er vant til det. Og ja, og der er egentlig ikke så meget mere at sige til det. Nej, det er der egentlig ikke. Det er super fedt. Nu undrer jeg sikkert over, Frederik. Du har gule knopper på, det kan vi tydeligt se. Ja, det ved jeg sgu ikke. Det her, det er faste knopper. Det er også der og der og der. Det herude, det er skrueknopper. Det er de to bagerste også. Men, Frederik, hvorfor er den der ikke gul? Det er den ikke, fordi at en af mine gule, her om bagved, den faldt af. Det røv irriterende. Fordi det har intet med Adidas at gøre. Det har noget at gøre med, at jeg ikke strammede den ordentligt. Så efter 4 træninger eller sådan noget, så faldt den af, og så bliver den til at bruge nogle af de gamle. Så, men super fede fodboldstøvler. Virkelig glad for dem. Skide gode. Hvad har jeg ellers her nede i? Ja, okay, så er min sportstøj, men det vil jeg ikke vise frem nu her. Hernede. Jeg har pandebånd.
Jeg har et pink pandebånd fra Puma. Sådan så mit hår ikke falder ned i øjnene på mig. Det gør det faktisk lidt alligevel. Men ikke når jeg sveder. Så har jeg et Nike. Lidt mere profit. Lidt bedre i det også. Men Puma er det sgu også fint. Det fås til en 20'er det her i Sportigan. Og det her koster 200-300 kroner, tror jeg nok. 150-200 kroner. I de fleste forretninger. Super fedt. Super godt. Dejligt at på. Det gode ved det her, det er, at der sidder sådan noget gummi herinde, som I nok kan se der. Og det gør der ikke på den her. Det her det er nærmest bare en elastik egentlig. Det er det her også. Men lige over der sidder det der gummi, sige, at lige snart det rammer håret, så glider det altså ikke bagud. Så det er super fedt. Men, sidst men ikke mindst, mine kamphandsker. Adidas Ace Trans Finger Safe. Altså her F is Trans Finger Safe. Her på, de hedder bare Trans. De her hedder Trans Finger Safe. What the fuck, Adidas? Altså virkelig. Og jeg kunne se på dem her, at det ikke var Trans Finger Safe. Det var derfor jeg købte dem her, fordi jeg var super vild med dem her. Jeg ville faktisk gerne have haft dem sådan her, hvor man ikke kunne tage det ud. Men de havde dem her de havde dem her, fordi det var egentlig dem her, jeg gerne ville bestille igen. De havde dem her, men kun i størrelse 12, og jeg bruger altså max 10,5. Og det her, det er 10,5. Ja, det er det. Det er det 10,5. Men Trans Finger Safe, der er slet ingen form for finger safe i dem her. Men de er super fede, og de er super gode på. Grebet det super godt. Nu fanden åbner med det shit. Poser, ellers på. Jeg har brugt dem lidt, så de er lidt mørke. Kan I også godt se der. Så igen, double grip, super fedt. De er super gode på. De sidder fantastisk på ens hånd. Stoffet, det er en lille smule anderledes, da der ikke er fingersafe i. Det er ikke lige så tykt som det herovre. Det herovre, det er utroligt tykt, ja det er. I forhold til dem her. Og her kan I også lige se størrelsen. Det her, det er en 10'er. Det herovre, det er en 10,5'er. Prøv lige at se størrelsen på dem. Altså virkelig for groft. Se størrelsesforskellen. De herovre, de er så langt større end dem herovre. Det er altså lidt vildt. Men super fed. Jeg elsker det her design. Jeg elsker virkelig det hvide her. Og det er dem her, jeg bruger i kamp. Fordi de er sådan lidt nyere, og det betyder også, at gribet er bedre og sådan noget. Og imod dem her, dem bruger til træning, og det er også super fint. Så det var egentlig alt, hvad jeg havde til jer for i dag. Så længe I subscriber!